You're going to know there's old land that goes across. The great friend of his old. Okay, it's great, we have a long. It's great, we have a long. It's no. So, let's keep cutting. It's horse goes deep. Det er virkelig hvor snor lort her. Tak. Og så siger vi tak for i aften. Can't be was haunted. Can't be school was haunted. Can't be for haunted there again. The can't be school's haunted. Det var backstage, altså vores vogn, så kommer kameraet jo til at sidde sådan der, altså den trækker sådan her, altså når den var færdig engang, derovre vi skal på. Og det var backstage. Altså så bliver den jo trukket baglæns sådan her. Jeg tror jeg skal lave lidt om, eller stramme en lidt om, så på hjul her.
bestemt program. Det er vores fine kameravogn. Backstage kameravogn. Backstage kameravogn. Nu er vi lige snydt lidt og bygge vores vogn færdig. Det tog det af for lang tid. Sådan, og nu får vi snart gæster og sådan lidt. Og så, vi har fået gæster nu, og så må vi hellere til at blive færdige. Så skulle kameraet læne op ad den vogn her. Godt, den ikke er helt. Så må vi sgu udvikle lidt. Så må vi sgu udvikle lidt på en tidligere morgen. Nu tager vi sgu noget af vores stjerne her. Så tager vi sgu at få det ind her. Nu er vi snart på gæst og sådan. Nu binder vi de knude op, og så skal vi ikke lave mere i dag. Og det er sidste program her, i hvert fald for i dag.
ud. Sådan. Det fik ikke. Jeg har lige haft en hånd, jeg har lagt med blæt. Der er sgu for meget brim. Det er også lige meget. Du behøver sgu da ikke. Vores lille kamera på her. Good afternoon.
var det ikke lige at skrue. Spændgum lort. Tænk, hvis den her virker. Backstage, eller hvad man siger, bag om kameraet. Nu har vi fundet vores strygestol og sådan lidt. Og vi har vores rammesavsbil her, der er ødelagt. Der er slidt op. Jeg har også nogle andre file. Se nogle beskidte fingre, jeg fik.
Nu ved du, hvordan... Så bliver det også lidt mere moderne. Jeg var åben, at det var det. Nu var det for lille. Vores lille kamera, hvor vi er færdig fra. Der er næsten ingen, der bruger tømme længere. Der er sgu næsten ingen. Så må jeg tage en skruetrækker, der kan få en skruetrækker til en skruet. Thank you.
Thank you.